På Syddansk Universitet har jeg læst uddannelsen, der hedder Fysik og Teknologi med speciale i akustik. Og den uddannelse indeholder mange forskellige fag, blandt andet fysik i mange forskellige afskygninger og også generelle fag som økonomi og ledelse. Den sætter 60 mm dybere, næsten. Og så i 2006, der startede jeg ved Dinex. Vi producerer udstødningssystemer primært til lastbiler og gravemaskiner og alt, hvad der kører af skovmaskiner og sådan noget uden for vejen. Og det første, jeg gjorde, da jeg blev ansat, det var at opbygge testcenteret, så vi var i stand til at lave de akustiske målinger og vibrationstest, som der var behov for at vi kunne validere vores prototype over for vores kunder. Igen på 220, eller hvad? Lige nu så kører vi et udviklingsprojekt for en stor kunde i Europa. Og min rolle i det var i starten at have ansvar for koncept- og designudvikling. Nej, selve injektorspacen er den blevet trukket længere. Senere så bevægede det sig over i ansvar for, at vi lavede de rigtige simuleringer. Og lige pt. Så har jeg ansvar for, at vi gennemfører den række af test, som kunden kræver. Jeg er rigtig glad for den uddannelse, jeg har taget, fordi den er så bred, som den er. Til at starte med anvendte jeg ikke så mange af de fag, som jeg var blevet uddannet i. Men senere hen, hvor jeg har bevæget mig i min karriere, så gør jeg nu brug af stort set alle de fag, som jeg har været igennem uddannelsen. Og det er blandt andet fysik og matematik og signalbehandling og økonomi og ledelse. Jeg tror heller ikke, at det kommer noget på tværs. Det ser det ikke umiddelbart ud til. Jeg var også rigtig glad for studiet, fordi at det gav mig en masse gode kammerater og et godt netværk. Både i form af de medstuderende, jeg havde, men også i form af de læger og vejledere, som jeg havde. Og dem gør jeg stadigvæk brug af og trækker på i dag. Mit drømmejob, det ville nok være ved BMW. Så hvis de ringer i morgen og spørger, om jeg vil ned og arbejde for dem, så kunne det da være super interessant.